Sådan. Så skal den lægges ovenpå her. Så rammer den hele vejen der. Kan du se, så her, Emil, der var noget oprydning, du skulle i gang inde på dit værelse. Og det her ligger som det skal der. Det der bræt, det ligger også som det skal, det vi måler op på. Det er jo ikke skruet fast. Det ligger også. Nej, men det kan du faktisk godt begynde at skrue fast nu, Lars. Okay. Vi kan lige se det her bræt først. Skal du se her. Sådan der. Så kan vi faktisk ikke. Og det der ser også pænt ud hele vejen. Ja. Så er faktisk den streg der. Så den kører lige lidt længere ud for at være helt sikker. Ja, det kan vi gøre. Ja. Det er skide godt ud, når der kommer sådan nogle smil rundt omkring. Ja, absolut. Ja. Det smadrer maskinen. Det skal jeg sætte det på. Ja. Hold kæft, man. Så kan ikke gå til bråst imens. Nu vil jeg igen her og køre på den her. Du skal lige have den ud og køre lige siden af der. Det er faktisk lige som den skal være der. Så skal jo åbne, der skal længere tilbage. Der. Jamen, så gør jeg på den anden side. Du kan ikke regne med den der fugle. Ja, der. Og skulle den gerne være lige i øjet, du. Så lægge den helt lige til dernede. Det er den der. Jamen, du lægger længere ind, så den kommer ind til brættet. Det var det, vi var enige om. Er den der? Nej. Der. Er den inde mod brættet nu dernede? Det ligger det skævt. Ja, det kan godt komme længere hernede af, så den kommer ind til det bræt. Der. Er den der? Er det der? Ja. Det kan jeg. Og jeg kommer selv. Ej, hvor er det flot, hva'? Det er jo lige før, man bliver rigtig glad, hva'? Er det ikke så det godt, Lars? Eller meget før. Det er rigtig flot. Ja, det synes jeg. Det ser fandme godt ud. Virkelig godt ud. Prøv at kalde på din